Hvad er det, der skal ske nu? Jamen, det der sker nu, det er, at vi har simpelthen haft det her perfekte samarbejde med Sherwoodskoven, hvor vi har rundt og lavet en helvedes masse gode ting hernede. For at ligesom dokumentere, at vi kan også løfte i flok, der laver vi simpelthen den bedste Egypter ever. Vi har tænkt os at løfte en lille container, der vejer et ton. Men ikke nok med det. Vi skal også have en firehjulstrækker ind i med en person på, der kan komme flyvende ud af den her. Og det gør vi, fordi at chef, han skal simpelthen have det på sin måde, og når nu han skal have flyttet noget, så gør vi det selvfølgelig. Han bliver sådan. Så vi har samlet en helvedes masse mennesker hernede, og de er alle sammen hernede for at løfte i flok, og for at vise, at Valderskoven, den er simpelthen et perfekt sted at lave samarbejde og venskaber i. Så det er det, vi skal. Vi skal løfte i flok. Fuldstændig som vi forventede. Vi løftede i flok, og vi fik den flyttet hen, hvor vi skulle. Og chef, han kom på plads og er afsted på hans scooter. Så vi kan ikke være mere glade, og alle løftede præcis som de skulle. Som vi altid gør i Sherwood og Smukfod, og i resten af skoven også. Så fantastisk oplevelse. Vi gør det igen til næste år. Så opskalerer vi den bare lige en lille smule. Så ja, dejlig dag.